godt tænke dig at lære, hvordan man laver forsting, og måske endda også dobbelte forsting, så er du havnet det helt rigtige sted. Kom med indenfor. Forsting og dobbelte forsting er i princippet sting, der er meget simple, men de kan også gå hen og blive rigtig avanceret. Her der ser vi forstinget, det man også kalder ristinget, som ligger i sin helt enkle form, hvor det bare er et sting, der stikkes op og ned, og så er det bare derudad, indtil man når vejs ende. Ristinget her, det er brugt til at afgrænse en ramme, som jeg skal brodere indenfor. Når man så laver dobbelte forsting, så er det sådan set bare en række almindelige forsting, og så går man så bagud igen og laver de dobbelte forsting. Og de vil så ligge, ligesom de gør her, og her, og her, og de små hvide madikker her. Det er også dobbelte forsting. Og det der er ved dem, det er, at de vil være ens på for- og bagside. Her er nogle meget små dobbelte forsting, som jeg broderede til min morfar for mange år siden efterhånden, på en rigtig lækker lille grydelap. På denne her galderstav, der ligger de dobbelte forsting, som lidt tyndere, finere detaljesting inden under kædestingene. De ligger her, og her, og her, og der, og der, og som cirklen ind i midten der, og buen der. Hvis man er lidt forelsket i det her motiv, så kan det faktisk købes som broderikit nu i en hel masse forskellige farver. I den mere avancerede ende af de dobbelte forsting, der har vi holdbejnssyningen. På den her tehætte, der er broderet af Lis Arnkiel, der kan vi se, at det ligger her inde i de flotte blomstrede former. Det er en talt syning, så der er et helt specielt system, man syr stenene i, så man ikke hopper rundt så meget og sparer tråden, og det bliver faktisk også et rigtig fint mønster om på bagsiden. Hvis man gerne vil nørde lidt mere holdbejnssyning, så kan du måske være heldig at finde denne her bog hos din lokale antikvar. Jeg tror også, der findes masser af andre bøger om holdbejnssyning, men det her det er lige den, jeg har i mit bibliotek. Her får vi blandt andet at vide, at holdbejnssyningen har fået sit navn af ham her, Hans Holbein, fordi han malede nogle meget detaljerede malerier, hvor der blandt andet var en hel masse holdbejnssyningsdetaljer på tøjet. Her kan vi se sådan en flot manchet med holdbejnssyning. I samme familie som holdbejnssyningen, der har vi sortsyningen, og den er kendetegnet ved, at den er syet sort på hvid. Konceptet er det samme. Man syr forsting den ene vej, og så syr man dobbelte forsting den anden vej, så man ligesom lukker hullerne. Det her det er et ufærdigt projekt, så der kan man se, at hele ruten tilbage, når den sidste vrede flødebold er færdig, så skal man køre dobbelte forsting hele vejen tilbage i den rute, der ligger her, så man ender, hvor man startede. Det samme mønster har jeg været i gang med at prøve at lave i en mindre udgave, og der er det fuldstændig samme koncept. Der er bare lidt tættere mellem trådene. Hvis du gerne vil nørde mere sortsyning, så kan jeg anbefale denne her bog fra Royal School of Needlework, der kommer rigtig godt omkring sortsyningen. Der er lidt historiske elementer. Her har vi for eksempel dronning Elisabeth den første, der har en dragt på, der er helt dækket af flotte sortsyninger. Sortsyningerne har de her meget indviklede mønstre, som minder meget om holdbejnssyningen, men den kan også det, at den kan syes i skygger. Og det kan I se her. Så der starter man med at sy med 3 tråde, og så syr man med 2 tråde, og så syr man kun med 1 tråd, og så til sidst så går mønstret helt i opløsning. Så giver det sådan en rigtig flot skyggeeffekt. Det ligger også her. Forstingene kan laves i 1 eller 2 bevægelser. Hvis du broderer med broderirammen og gerne vil lave det i 2 bevægelser, så vil jeg anbefale, at man har løsnet stoffet lidt i rammen. Stinget laves ved, at man vælger sin stinglængde, stikker en stinglængde frem, og så endnu en stinglængde, og så er det bare derudad. Man vælger jo selv sin stinglængde. Hvis man skal brodere noget, der er småt og rundt, så sørg for at have en lille stinglængde, og hvis du skal brodere noget, der skal bruges noget praktisk, så vil jeg også vælge en lidt mindre stinglængde, så man ikke kommer til at trække broderiet i stykker.
Når du så skal lave bagstenene og gå tilbage igen, så vil jeg altid anbefale at lave dem i 2 stik, 2 bevægelser. Så der strammer jeg lige stoffet i rammen, så jeg har det godt spændt ud. Og så begynder jeg bare at gå bagud. Så jeg får udfyldt hullerne, der var mellem forstenene. Så. Når man så vender det om på bagsiden, så kan man se, at det ser præcis lige sådan ud, som det gjorde på forsiden. Det kan være lidt svært nogle gange at få en lige fin linje. Man kan hurtigt komme til at få stingen til at ligge sådan lidt og hakke og skifte retning og sådan. Der er et tip i holdbåndssyningsbogen, som siger, at man stikker op, så man kommer op en lille smule til venstre for sit sting, og stikker ned en lille smule til højre for sit sting. Man skal selvfølgelig altid prøve at ramme det samme hul så præcis som muligt, men på denne her måde, så giver det et jævnt udtryk igennem hele linjen. I modsætning til den anden, I kan se, hvor jeg bare har kørt lidt på må og få, og stingene sådan lidt og hopper lidt fra den ene side til den anden side. Så. Det var, hvad der var at sige om forsting og dobbelte forsting i denne omgang. Jeg håber, du er blevet inspireret til at lave en masse sjove, nye, spændende broderier. Hvis du gerne vil følge med i, hvad jeg laver af ballade, så er Instagram og Facebook en mulighed, og du kan selvfølgelig altid abonnere her på kanalen, så du bliver holdt opdateret, når der kommer nye videoer. Derudover så kan jeg for første gang sende mine første broderikits afsted med posten til dig. De er lavet i samarbejde med Nordic Animism og graver ned i vores nordiske religion og historie og symbolikverden. Indtil vi ses næste gang, rigtig god fornøjelse og rigtig god hygge.